skal i top, så juleglæden tændes og fylder os op. Vi håber på en god jul i år. Pyntet forsvinder, kun vi og finder den rette julestemning i år. Pyntet forsvinder, kun vi og finder den rette julestemning i år. Vi håber på en god jul i år. Så der er julepyntene væk igen i dag. Ja, det var ikke en særlig stor overraskelse i forhold til den opdagelse, vi havde i går. Men hvad skal vi dog gøre ved det? Jeg synes altså ikke, det er særlig sjovt længere. Vi må ikke give op nu. Hvis der var en julestemningsgruppe i 1851, som kunne klare skyggerne dengang, så kan vi garanteret også nu. Ja, vi må sørge for at bevare den gode julestemning. Hey. Måske skal vi være den nye julestemningsgruppe. Hey, kan I så stoppe det der tivoli? Sander, sæt dig ned. Der er der heller ikke andet end bøvl med dig. Find jeres pladser og find jeres bøger frem. Hvad er det, der sker for Malou og Sander, der snakker om julen? Ja, det er mega irriterende at høre på. Ja, virkelig. Men med den tur her, så Sander lige fik, så tror jeg, de forstod, at vi ikke gider at høre mere om deres snak om julen. Jeg har lagt mærke til, at Malou og Sander hele tiden er sammen. Jeg tror, det er fordi, de er kærester. Ja, det vidste jeg ikke. Hey, har I hørt det? Malou og Sander er kærester. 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 Hey, vil I godt lige stoppe med det der? Det gider vi ikke høre på sådan noget. Men nu Sander, jeg vil gerne lige snakke med jer to heroppe efter timen. Timen er slut, så jeg gerne rende ud og holde fri med til jer. Ja, Malou og Sander, jeg har fornemmet på klassen, at de er ved at være rigtig trætte af at høre på alt jeres julesnak. De gider faktisk ikke rigtig høre mere om det. Og jeg tror faktisk, I er simpelthen nødt til at stoppe med det, fordi de ender med at blive upopulære i klassen. De gider simpelthen ikke det mere. Og for at være helt ærlig, så er jeg faktisk også ved træt af at høre på det. Jeg gider det heller ikke. Så det er nødt til at stoppe med. Men Frank, det er ikke vores skyld. Det er skyggefolket, der er kommet for at dræbe julen. Det er den, der tager julepynten for at ødelægge den gode julestemning. Ej, nu må jeg simpelthen stoppe. Det er det mærkeligste, jeg har hørt i lang tid. Hvis I ikke snart stopper med de der fantasier, I render rundt med, så bliver jeg nødt til at snakke med jeres forældre om det her. Så jeg går ud fra, at det her det er stoppet nu. Jeg gider ikke høre mere på det. Er det forstået? Ja. Smut med jer. Frank vil snakke mere. Han sagde bare, at de snakker alt for meget om den jul. Ja, han sagde, at hvis vi ikke stopper at snakke om julen, så vil han tale med vores forældre om det. Frank, han er også bare så sur. Hvad skal vi så nu? Jeg tror egentlig bare, at hjem. Samme her. Jamen, skulle vi ikke med noget i byen? Jo, men jeg orker det bare ikke rigtig i dag. Hvis vi skal nå bussen, så skal vi altså gå nu. Så må du flyve en kat og slippe med ind. Jeg har bare fået en rigtig træls sag, så det vil bare det må være. Og hvad så da? Fortæl mig om det. Malou og Sander virker da godt nok noget opgivende, efter de lige har snakket med Frank. Ja, vi må håbe, det ikke også går hen og mister sin julestemning. Jamen nu, hvis det er Frank og klassen, der er ret. Og de ved? Ja, at julen ikke er særlig interessant længere. Ej, det kan du da ikke mene. Vi læste også lige i går, at det med skyggerne er sandt. At det er sandt. Ja, at der virkelig findes en skyggefolk, som tager julepynten og prøver at ødelægge det hele. Ej, nu er jeg altså også ved at stå i. Det lyder godt nok lidt langt ude. Jamen, det er jo altså rigtigt nok. Det stod jo selv i den store bog. Helt ærligt. Jeg tror altså ikke på, at der findes levende skygger, der stjæler julepynten. Jeg troede bare, at Julia Malou lavede sjovt den anden dag. Ja, ok, det
lyder godt som værst skød dag. Men hey, hvad var det, du snakker om med de her skygger? Det er nogle skygger, som både dræber julen. Det lyder godt nok temmelig crazy. Men jeg har godt tænkt på, at jeg ikke engang selv givet julen i år. Hvad snakker jeg om? Bland dig udenom, de hele gnom! Hvorfor er du så sur? Hvorfor var du sådan op dit liv? Det ved jeg ikke, altså. Jeg tror, det har noget med skyggerne at gøre. Tja, det ved jeg nu ikke. Men vi kan godt gå på nettet og se, om vi kan finde noget skygger. Hey, prøv at se. Den julekæde plejer at hænge her og forsvundet igen. Ja, det er ikke ligefrem julestemning her mest af. Har I bestemt jer for, hvad I vil købe til jeres familie i julegave? Nej, ikke rigtigt, for de ønsker sig ikke noget særligt. Prøv selv at se. Så må vi da bare selv finde på noget. Lad os gå ind i en butik og spørge efter hjælp. Men du sagde, at der var en gruppe, der reddede julen tilbage i 1800 Grøn Langkål. Ja, julestemningsgruppen hed det, og du er tilbage i 1851. Okay, det googler vi lige. Hvad betyder en sende? Sønne, hvad for en søn? Den kunne jeg godt ikke helt lige følge med til. Der står her, at der lever en søn til en, der er med i julestemningsgruppen. Okay, det må så være en tip oldefar. Vil det sige, at der i dag lever en, som har en tip oldefar, som var med til at besejre skyggefolket tilbage i 1851? Ja, og jeg kan se her, han hedder Johan. Bare jeg kunne komme i kontakt med ham. Malu, hans telefonnummer står her. Tak, det er Lev. Hej. Hej, kan du hjælpe mig med en julegave til min far? Nej, det kan jeg sgu ikke. Det må du selv lægge råd med. Har du ikke bare et forslag? Nej, ja, jeg kan ikke vide noget om, hvad han vil have og hvad han ikke vil have. Nå, tak for hjælpen. Lol. Jeg har lige fået en sms fra Malu, og hun siger, at vi skal mødes nede i hulen, og det er meget vigtigt. Så kan vi lige nå 14'eren fra Park Allé. Hej, hvad er det så vigtigt? Vi tror, det er løgn, men mig og Dilly har været på nettet i dag, og vi søgte på skyggefolket, og vi fandt frem til en mand, der hedder Johan. Hvad? Jeg skulle lige tage se en Superliga-kamp. Jeg håber, det er noget mere spændende end det. Hvis du nu lige om at snakke færdig, kan jeg fortælle, at Johan er tip oldebarn af Johannes, som var med i julestemningsgruppen i 1851. Hvad snakker du om? Julestemningsgruppe? Johan, jeg vil vist til at komme hjem. Det er sent. Jeg har en aftale med Skyg. Jeg mener min stykke mor. Hvad skete der lige med hende? Tja. Julestemningsgruppen. Jeg hader de små julenisser. Nu har jeg gået og hørt på deres eventlige snak om jul, og så finder de alligevel frem til den forbistrede julestemningsgruppe. Jeg hader de andre skyer bliver så sure på mig, når de finder ud af, at jeg ikke har klaret min mission. Men hvad sagde ham Johan så? Han fortalte meget. Først sagde han, at han var meget glad for, at jeg ringede, da han troede, at det var ude med julen. Ham og hans forfædre har hele tiden vidst, at skyggerne ville vende tilbage den dag, at folk glemte, at de eksisterede. Men hvorfor tog han ikke kamp om skyggerne, når han er forberedt til det? Han er meget gammel og har ingen børn. Og skyggerne har fået alle til at tro omkring ham, at han er en gammel særling. Hvordan det? Det er svært at sige, men skyggerne gør sådan, at de skifter identitet. Så man kan ikke vide, hvem der er en skygge. Så kan det da godt være, at vi kender en skygge, som de kan jo være overalt. Ej, hvor uhyggeligt. Tja, sagde ham Johan så, hvor mange skygger der egentlig var?
Ja, der er 7 skyer. Men Malou, sagde Johan noget om, hvordan man klarede det? Altså, vandt over den på noget? Ja, der er kun én måde at vinde over skyggerne på. Og få frem i deres skjulte intensitet. Det er ved at få folk i julestemning. Men vi havde jo prøvet alt. Johan fortalte, at skyggefolket formår at sløre folks positive erindringer omkring jul. Så det er derfor, alle er så i dårlig humør og ikke gider høre noget om julen. Lige præcis. Vi skal derfor bevise, at julen eksisterer for folk. På den måde kan folk stille og roligt komme i julestemning igen. Det er sådan julestemningsgruppen besejrede skyggefolket på tilbage i 1951. For skyggefolket kan ikke klare julestemningen. Men hvorfor i alverden kom de igen, når de blev besejret dengang? Det er fordi folk har glemt alt om dem. Så vi skal ikke alene besejre dem. Vi skal også sørge for, at folk ikke glemmer dem igen. Ja, for så længe folk er bevidste om skyggerne, har de ingen magt. Nu starter kampen for alvor. Det er kun et spørgsmål om tid, før den sidste rest af julestemningen er udryddet. Ja, nu når Johan har sat ud at spille, altså kun skyggelistisk lille opgave, når de små møgunger, der mangler at blive fuldført. Ja, og så er der også alt magt. Her hvor jeg har glædet mig til denne tid, der venter os. Aldrig mere jul! Så, nu kommer skyggelistig. Ja, så er det spændende at høre, at han har fået studeret det forfærdelige. I ved nok på Jakobsskolen. Hej, skyggelistig. Så, nu kommer skyggelistig tilbage. Det har vi jo lige sagt. Nå, det hørte jeg ikke. Hold op med det pjat. Nu skal vi høre, hvad skyggelistig har at fortælle. Det er forfærdeligt. Jeg har kørt andet end jul. Er der jul? Og sig ikke det forfærdelige ord. Men skyggelistig, det var lige præcis det, du skulle gøre noget ved. Jeg har virkelig også prøvet at spolere det hele, med den såkaldte julestemningsgruppe er ikke til at finde ud med nakken. Nu har de ovenikøbet fundet ud af, hvem Johannes er. Nej! Listig, din udulige skygge! Du får en lille bitte opgave, men selv det kan du ikke klare. Nu skal du ikke komme for godt i gang, Sydknøv. Du kender dem ikke, og ved ikke, hvor svært det egentlig er. For det andet, hvem skulle sørge for den kanon til Johannes slægtninge? Ikke at komme i kontakt med de tossede unger. Hvem er Johannes? Lederen for julestemningsgruppen tilbage i 1851, din bøv. Sagde du julestemningsgruppen? Ja, er du døv eller hvad? Det her vil løbe af sporet for os. Vi må lægge en ny plan. Ja, men hvad skal vi finde på? Jeg tror lige, jeg ved, hvad vi skal gøre.